Hej alle sammen, Lise her. Jeg elsker at læse, og så er jeg mor til tre børn, som jeg elsker at læse sammen med. Og det er jo det, som sommeren kan, nemlig give os tid til at få læst og lyttet til en hel masse gode bøger sammen med, med vores unger. Og det er vigtigt af rigtig, rigtig, rigtig mange årsager. Blandt andet kan det jo hjælpe os med at lære os selv bedre at kende. Så det her med at læse med ungerne, det sætter Saxo og UNICEF fokus på her hen over sommeren. Og det gør de ved blandt andet at få en hel række kendte, børneglade, læseglade ansigter til at anbefale nogle rigtig gode læseoplevelser til jer og ungerne derhjemme her hen over sommeren. Her får I først tre anbefalinger fra mig. Nummer et, folkens. Gode gamle Prop og Berta. Måske har I selv læst dem som barn. Det har jeg i hvert fald. Og jeg skulle hilse at sige, at de kan simpelthen få mine unger til at sidde stille i timevis. Ej, sådan føles det i hvert fald. Sidde stille i virkelig lang tid med perleplader og tegninger, mens de lytter. Det er fuldstændig geniale lydbøger. Og jeg synes faktisk, de dur allerede fra sådan en 3-4 år. Anbefaling nummer to til de lidt ældre børn. Jeg vil virkelig anbefale, at man læser Astrid Lindgren med Brødrene Løvehjerte, som jo er en helt usædvanlig, smuk, men også trist og ret skræmmende fortælling. Det kunne jeg i hvert fald mærke på mine børn. Den handler jo blandt andet om døden, og det er jo det, bøger kan, nemlig få os til at tale om det, der ikke er så let, men som vi skal tale om. Anbefaling nummer tre, det er igen til de lidt ældre børn, og der vil jeg virkelig gå med Anne fra Grønnebakken. Læg ungerne i en hængekøje, lad dem ligge og kigge op på de grønne blade eller den blå himmel, og så bare lytte i timevis. Og når de har gjort det, så kan I jo se filmene sammen, og så forelsker man sig i Gilbert Blythe. Så er det sagt. Jeg håber, I får nogle skønne læseoplevelser hen over sommeren. Husk at følge med her, hvor UNICEF og Saxo altså sammen med en række læseglade danskere anbefaler nogle rigtig fede læseoplevelser til jer og ungerne. Rigtig god sommer.